ham. Dette er ikke en almindelig bog. Denne bog vil kunne fortælle alt om dine lærere. Hvornår de er født. Privat adresse. Telefonnummer. Afsluttende eksamenskarakterer. Antal børn. Og foretrukne opholdssteder efter arbejdstid. Dine lærere ved alt om dig. Med sladderhampen ved hånden ved du alt om dem. Sladderhampen! Bogen, du altid bør have i baghånden. Vil du være populær hos din lærer, så giv ham en tavleguffer. Tavlegufferen indeholder chokolade, cigarer, pasteller af bedste kvalitet samt en rød fyldepen til opgaveretning. Bliv glad med din lærer, og han bliver glad for dig. Giv den før din sidemand. Jens, du glemte din mad. Åh, ja, det er også sandt. Tavlegufferen. Ja, tavlegufferen. Den kan også bruges som madkasse. Tavlegufferen. 68,5. Ja, kun 68,5. Tavlegufferen. Vi skal denne gang beskæftige os mere med fedteriet. Og som jeg fortalte sidste gang, så er fliden også en vis bestanddel i fedteriet. Det skal ikke være den grove form for fedteriet. Det skal være den fine, diskrete. Det er den, der virkelig giver resultater på lang sigt. Vi skal se, det er en film her, som jeg har lavet lave, og hvor hovedpersonen spilles af en dreng, som vi kan kalde Polledrengen. Han har gjort sig til speciale at være meget, meget hurtigt med foden. Sagen er, at så snart læreren kommer med en anden opfordring, for eksempel, der skal deles nogle bøger ud, og spørger, om der er en, der vil det, straks er han der lynhurtig. Og ikke bulleren kommer han frem, nej, han stiger sig frem som en slange, og der står han med et stort, velvilligt smil. Men vi skal se det i filmen. Skulle der nu være en eller anden form for detalje, vi kan snakke om, så kan vi komme til det bagefter. Nu skal vi lige se filmen. Det var dog noget magtværk. Jeg kan godt sige jer, jeg er dybt skuffet. Stavefejl. Mangel på forståelse. Mangel på fantasi. Det er elendigt. Hvem står for uddelingen? Frøken, må jeg gerne have lov til det? Det må du meget gerne, min egen Polledreng. Men du må lige vente et øjeblik. Ja. Godt nok sagde jeg, at det var noget magtværk. Men der er en undtagelse. En glædelig undtagelse. Og det er en stil, der er skrevet af en her i klassen, der åbenbart ikke kun mestrer det at forfatte en pragtfuld tekst, men som også viser sig at være en elev, der er villig til at hjælpe sin lærer. Det er dig, min egen Polledreng. Og jeg vil godt bede om din tilladelse til at læse højt for de andre. Værsgo. Polledreng har valgt frit emne, og har valgt at skrive en stil med overskriften Lærerens kolossale betydning for barnets fremtid. Jeg har valgt at skrive en stil om min dansklærer, fordi hun har en stor betydning for mig. Dette skyldes ikke mindst hendes utrolige viden om alting og hendes evne til at fortælle det på en levende og naturlig måde. Jeg nyder altid hendes timer, dine timer, og gør alt for at være så godt forberedt som muligt for hendes og min skyld. Tak, Polledreng. Så må du gerne dele ud. Det var en fin stil. Tak skal du have. Ja, det gik jo fint. Ikke mindst fordi Polledrengen fik en appelsin i sin turban. Læreren læste hans stil op, og endnu en gang benyttede læreren lejligheden til at demonstrere, hvor let det er at fremhæve en elev på de andres bekostning. Naturligvis med det resultat, at de andre sakker bagud, og så står Polledrengen klarere foran.
Så han skal nok klare det, Poldreng. Det er der ingen tvivl om.